Benen werfen? Ja, der aber fest. Gott. Gott, du fest. Ja, Gott, mal die getrackt der. Oh, so komm du ab in den Hjelp. Så op med dig. Vi er også næsten oppe. Så har vi præmiegeden her. Ja. Ej. Det er flot her, hva'? Fedt. Har du mad med? Nej. Ej. Nå, Karoline. Det er godt at komme ned igen. Jamen, det er fantastisk med sådan en lille samfund. Ja. Der kommer til lærken. Her kan vi pille op i den der. Kan jeg godt gøre det? Ja, ja. Men det er så smat. Ja, ja. Det er kogt jo. Du skal stå til. Ja, så gør det ondt. Så, nu har vi kørt cirka 2 timer fra Anders og Herdis, og nu skal du have is, Karoline. Du skal have is nu. Kom så. Kom, så er vi kommet med at få is. Er det til at holde ud, piger? Hvad? Er det til at holde ud? Og der er cirka 1 kvarters kørsel ned til færgen. Så er der en Laura. Så kan du lige vinke hernede. Hvad? Så kan du lige vinke hernede. Tilbage. 2 malede kællinger uden barn. Og hvad værre var, uden lommebog. Men hvad skulle vi egentlig stille op? Vi havde gjort, hvad vi kunne, og mere til. Koldt.